Hvorfor skifter blade farve? Når sommer skifter til efterår, skifter bladene også farve. Nogle af jer har måske undret jer over hvorfor. Vi vil nu give jer svaret. Hvilke farver bladene får handler meget om arvelighed fra træ til træ, men det handler også om vejrforholdene. Bladene skifter farve på grund af kemiske forandringer i bladene. De farver, vi ser i efteråret, er allerede i bladene, mens de er grønne om sommeren. Det er den grønne farve, som er dominerende det meste af året, men så når det bliver koldere og mørkere, kommer der andre farver til syne. Blade har flere forskellige stoffer, der giver dem farve. Stoffet, der giver den grønne farve, kaldes klorofyl. Klorofyl er et stort molekyle, som bliver ved med at opbygge og nedbryde hele tiden. Den tager sollys ind i bladet og laver det om til energi. Når det bliver koldere og mørkere, er den proces ikke så effektiv. Den klorofyl, der er tilbage i bladene, bliver nedbrudt om vinteren til mindre næringsstoffer, som træet sætter ind i sin stamme og grene og gemmer til næste gang. Når klorofylen nedbrydes til mindre næringsstoffer og gemmes til næste år, er der stadig en masse andre stoffer tilbage, som giver bladene farve. Når det er koldt og mørkt, er det de her stoffer, der er dominerende. Stoffet, der gør, at bladene bliver gule og orange, kaldes karotenoider. Karotenoider er der hele året, og stoffet beskytter planten. Karotenoider er en slags solcreme for planten, fordi ligesom mennesker kan planter også få for meget sol. Stofferne, der giver bladene deres dybrøde og lilla farver, kaldes antocianer. Dette stof er der også hele året, men der bliver produceret mere om efteråret. Til sidst bliver bladene brune, og det er enten stofferne tanniner eller garvesyre. Garvesyre er en slags affaldsstof og kan beskytte planten mod angreb fra f.eks. bakterier. Om bladene bliver meget gule, røde eller brune afhænger af hvilket træ det er og hvor koldt eller varmt det er.